Hej alle sammen. Ham fra værkstedet er tilbage. Rigtig mange af mine følgere har spurgt mig, hvorfor at der ikke er kommet et jule- og nytårsspecial, som der plejer. Og det har den simple forklaring, at jeg rent faktisk har ligget syg, ligesom stor del af den danske befolkning, her i julen og nytåret. Og min stemme, som I nok kan høre, den er helt forfærdelig, så jeg kan ikke synge eller noget. Så i år, så må I simpelthen nøjes med, at jeg ønsker jer alle sammen, hvad er det for noget larm? Den sniger sig listigt ind. Det er musikken, der giver mig et hint. I radioen lyder den der med Wham. Jeg synes, det er noget spam. Jeg hader de sange, der handler om jul. Men ikke MC Einers, for han er for cool. Maria Carey, jeg får sgu en prop, for hun har nok. Det er jul i december, men det starter i november med jul. Julemusik. Jeg synes, at det er helt tosset. Skal vi ikke give losset til jul? Julemusik. Hvorfor skal jeg gå og lide, når det kan gøre os kort, hurtigt og smart? Godt nytår i min bare røv.